Okay, hej alle sammen, og velkommen til den her video. Jeg hedder Josefine, og jeg er i gang med at spille Tokaboka. Og så skal jeg lave et hus, som jeg ikke har lavet. Og vi skal lige have fundet huset. Her er det. Så vi skal sådan her bare have klar til at bygge. Så jeg bygger ovenpå, men jeg bygger i næste video, kælderen nedenunder. Først så bygger jeg huset, så det er rigtige hus. Og så bygger jeg et supermarked nede ved de næste. Og det ser allerede sådan her ud, det ser mærkeligt ud. Så vi skal bare have fjernet alle de ting, der er her lige nu. Det ligner ikke, der er noget. Okay, og lad os bare komme i gang. Så vi starter med at lave moren og fars soveværelse. Og det tænker jeg, at der skal være en sofa i. For ellers er man ikke rigtig forældre. Så jeg tænker, at vi skal have sofaen nede hernede. Fordi så har vi sengen øverst. Og det kunne være virkelig smart. Og så gør jeg sådan her. Så rykker vi bare lige der. Perfekt. Men den skal sådan set sidde i midten. Og det er super vigtigt der. Og så skal vi også lige have et fjernsyn. Så det finder vi lige. Og hvis I eller ikke har allerede noget at like den der, like den der like-button og subscribe-button, så skynd jer lige ned og tryk på hit subscribe, like, så er vi i gang. Så lige nu der er vi jo i gang med at bygge huset. Og det skal se virkelig flot ud til sidst. Så det ser jo sådan her ud. Neutralt ud. Og jeg har tænkt mig at gøre det virkelig flot. Men det ser ikke særlig flot ud lige nu. Men det kommer til at være flot ud. Så jeg tænker vi skal have et eller andet til at dække, så der de kan få lidt alenetid, eller bare hygge sig. Jeg tænker måske sådan en her lige der, så man lige kan sidde og lave en lille ting. Og så har vi sådan nogle her puder her, jeg elsker. Så måske skal vi have den der. Ja, perfekt. Og så skal vi have det mest vigtigste lys. Lys er jo også noget af det vigtigste. Jeg tænker, vi skal have sådan en der lampe, fordi det er bare noget, jeg godt kan lide af sådan nogle lamper. Der er ellers noget andet her, jeg skal have. Ja, det er nemlig denne her. Så skal vi nemlig have det vigtigste af alt også. En babyseng. Hvis de har et barn, så bliver man nødt til at have en babyseng. De kan simpelthen ikke. Jo, hvis der er en af, kan de godt lige sove ved mor og faren. Men så skal de altså også over i deres egen seng. Hvad lover? Godt. Jeg tager denne her. Perfekt, den skal være her. Så lige nu ser alt bare normalt ud. Det ser også godt nok ud. Jeg tænker, vi skal have en lille plakat eller et billede. Måske det her billede? Nej. Og det her. Ja, det kunne... Ej. Nå. Det kunne godt se godt ud. Nej, ikke. Det var denne her. Den skal ikke... Den kan ikke hænge her. Så smider vi altså lige den der. Så er der plads til den. Så for at sige den. Sådan der. Så er vi færdige med voksensoveværelset. Her er børnesoveværelset, og det er selvfølgelig vigtigt. Og jeg tænker, at de skal have køjeseng. For hvem vil ikke have en køjeseng? En, der er højt op, og en, der er lavt. Nej, en, der er højt op. Ved de fleste gange. Så jeg tænker, at vi bare skal have en seng, som der er lige så høj som den her. Så har vi bare sådan en ikke seng. Altså sådan her. Så tager den her. Så tager vi et skrivebord. Nej, først så dækker vi lige af.
som man ikke kan se hernede, så det kun er deroppe. Og det ved jeg ikke lige, hvad vi skal dække med. Måske den her. Det ved jeg ikke. Okay, det ser godt ud. Og så skal vi sådan set bare i gang med at finde skrivebordet. Det ved jeg ikke, om vi skal finde herinde eller ikke. Fordi der er jo mange skrivebord. Tænker måske sådan et her skrivebord. Tænker, at de skal være to børn, der rykker den her herhen. Skrivebord der til hver deres. Så skal de have sådan comfy. Jeg tænker måske sådan nogle her. Eller måske nogen, der er lidt højere. Sådan nogle her. Ja. Så der er plads til deres begge to. Den ene er lille, så det er derfor, den skal ligge nede. Derfor den skal ligge nederst, og den største ligger øverst. Og vi skal bare finde deres ting. Storesøsteren vil gerne have noget fred. Men det kan hun ikke. På grund af en lille søster. Nå, de begge to har et skidkammer her. Så skal vi have deres enes lektie. Der er det søsteren, storesøsteren. Min Hello Kitty. Og så lille søsteren skal selvfølgelig have nogle tegninger. Vi har nogle tegninger, som hun selv har tegnet. Og så skal hun bare have en lille farvebog, som hun bare kan gå ned og sige. Og det er den forkert. Ja, så har hun en lille solbog. Og så skal hun have dem her crayons. Så hun kan sidde og tegne. Og storesøsteren er virkelig god til at lave lektier. Så hun skal have virkelig mange bøger, som hun har fået med hjemmefra til at lave derhjemme. Og det er selvfølgelig hendes lektier. Så tager vi det og jeg går lidt bums. Sådan der. Så tager vi den, så stiller vi bogen her. Så stiller vi den der. Og blyanten ligger vi her. Så er det sådan set færdig. Så skal vi have stue. Nej, det her inde er stuen, som de alle synes sidder i om aftenen. Eller mest storesøsteren og mor og faren, fordi lille børn har. De har en projektor, og deres stue er her. Og så har de været sådan en rigtig hyggelig slap af med aften med hinanden. Og så skal der også være gardiner. Det er noget af det vigtigste. Gardiner. Det er også vigtigt. Gardiner er også vigtigt. De der ikke. Der skal vi have en og en her. Så skal vi også have en her til. Perfekt. Sådan der. Okay, den her skal vi lige have rundt om. Der, sådan der, perfekt. Man skal lukke døren, det bliver lidt difficult. Det skal simpelthen ikke have det. Og nu skal de bare have terrassen. Vi planter på øksen. Vi planter en her og en her. Og så skal de bare have en udesofa, som der kan holde. Og der vil jeg nok sige denne her. Sådan der. Så skal vi have køkkenet nu. Det tager vi selvfølgelig bare lige med det samme. Perfekt. Det vender lige lidt forkert. Og
bordet skal de selvfølgelig have ved stuen. Det er ikke andre steder at spise. Så her skal bordet være der, hvor de skal sidde og spise. Så det er deres almindelige sted, hvor de sidder og spiser. Så skal de selvfølgelig have køleskabet. Og så siger vi tak for i dag, at I så med.